Åh, jeg elsker den. Det er skikkelig godt. You want? Vil du have noget? Bare til at hapse. Der er nok. Tak. Tag det, vil du prøve? Der er ingen tvivl om, at de norske børn elsker at spise laks. Det er godt. Thank you. Velkommen. Det her, det er vældig godt. Det er simpelthen, det smager altså sindssygt dejligt. Ja, det er godt. Men selvom det er lækkert med fisk fra supermarkedet, er der intet, der står friskfanget fisk. Så imens Vilde, Taleb og kammeraterne går ind til en time i norsk, smutter jeg ned på havnen i Grimstad for at se, om jeg kan fange en fisker og måske smage lidt af det, han har fået i nettet. Heldigvis er fiskeren Tom på vej ind med den lille gutter Vildfugl. De har været ude at sejle i 2 timer, og de har fisket efter rejer. Her fra Grimstad, der sejler de 2 timer ud og fanger de her rejer. Og det er jo også lige mellem Danmark og Norge. Masser af rejer af det her direkte i kogekarret. Og så ryger de op ind i fiskeindustrien, og bliver simpelthen solgt her i fiskebutikken, eller også bliver de sendt ud til hele Norge. Og hvor mange kilo får I ind sådan en dag som i dag? I dag var det dårligt, vi har slæbt i 2 timer og fået 40 kilo totalt, men det er jo fint række, så 25 kilo er store. Ja. Så det er ikke sådan, at vi har tomt fanget. Og de her, det er jo dem, som vi spiser i Danmark rigtig meget på i Skagen. Så sidder folk og spiser. Og jeg skal nu ikke offerbare skakken, for i Norge spiser vi alle pladser. Så i dag var det kæmpe flotte. Udover rejerne har de også fanget torsk, gråsej, lyssej og kulmule. Kulmulen, det er årets fisk i Danmark. Så du renser den med det samme, mens du står derude? Ja. Men i gang, mens det laver og sådan, så får du topkvalitet der. De her, de er jo sjove. Det er jo en dybhavsfisk. Ja. Hvor dybt fisker I? 200 meter. 200 meter, ja. Så det er, når den så bliver hævet op, så puff, så kommer øjnene ud. Tom afleverer sin rejer til fiskebutikken, som sender den videre ud til resten af Norge. Fra syd til nord. Og du vil have påstået, før du putter den i munden, at den bedste rækker også lige. Ja. Det er smagen af Norge, det her. Mm. Ja. Jeg tror, jeg kunne leve af rejer. Og lidt mayonnaise. Imens Tom ordner fiskene og klargør båden, får jeg købt nogle rejer og fiskefrikadeller. Jeg skal smage det her, hvor det er allermest frisk.